Men det var fuldstændig sådan, som du sagde sidste år. Det var præcis det samme. Hvad så, dreng? Det ser ud som om, I er ved at være færdige med dem der. Skal I have 2 mere? Ja. Ja, det vil vi gerne. Ja, lad os komme med dem. I skal måske i byen senere. Ja. Ja, det skal vi da vist, Kasper. Ja, lad os se. Jeg kommer med dem til jer lige om lidt. Hvad er du gang i, mand? Det er sgu da totalt an på dig. Gjorde hun da? Det gjorde hun da. Hun virker da også helt sød. Hun er super lækker. Hvad? Trænger du ikke ting, der kan gøre dig lidt glad? Jeg mener, længe stykke efter en, du kan vågne op sammen med om morgenen. Du ved, er der altid for dig. Altså, jeg havde sgu inviteret hende ud, hvis jeg var dig. Jeg er faktisk begyndt at se hende lidt. Okay. Hvorfor har du ikke sagt det? Det er ret nyt. Jeg vidste ikke, at det går for hårdt. Hvem er hun? Hvor har du mødt hende? Jeg var nede og gå en tur ud i vandet. Så var hun der bare. Fortæl lidt mere. Jeg føler bare, at hun forstår mig. Jeg ved godt, det kommer lidt pludseligt. Men jeg føler virkelig, at vi er kommet så tæt på hinanden. Jeg har aldrig mødt nogen, som forstår mig så godt, som du gør. Du er der bare for mig, når jeg har brug for dig. Jeg elsker dig. Det gør jeg virkelig. Jeg elsker dig. Hun er smuk. Synes du ikke? Der er noget ved hendes blik. Noget vemodigt. Det er svært ikke at blive fascineret. Jeg synes, du virker så stille i dag, Kasper. Er der noget galt? Jeg sover bare rigtig dårligt. Men der er problemer med damen? Måske. Måske? Hvad mener du med måske? Jeg har bare på fornemmelsen, at hun ser en anden. Og hvad bygger du det på? Bare en fornemmelse, jeg har. Jeg synes, du skal tage en snak med hende. Det er sgu nok ikke noget, altså. Kvinder siger nogle underlige ting en gang imellem. Altså,
Ved du hvad? Jeg giver en omgang mere. Gå. Nå, hej. Ja, så står jeg her igen. Man lægger alligevel vejen forbi, ikke? Hvad laver du? Hvordan kan du gøre det mod mig? Efter alt det, vi har været igennem. Så lige op mit ansigt. Hej. Nej, jeg havde sgu ikke troet om dig. Hej. Nej! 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 Det hele er bare en stor løgn! Nej! Du er jo ikke andet end en luder! Luder! Nej! Nej! Gud, hej. Der er jeg ellers vant til kun at se om fredagen. Ja. Nu har jeg efterhånden serveret ret mange øl for dig, og jeg ved ikke engang, hvad du hedder. Kasper. Okay, Kasper. Har du en kuglepen, jeg må låne? Du skulle få lyst til at drikke en kop kaffe en dag. Så har du mit nummer.